Og velkommen til Nybo Litar. I har formentlig set ret mange af de skilte her rundt på vejene for tiden. Og det er ikke uden årsag. I oktober måned der solgte vi hele 10 ejendomme, hvoraf 3 af dem de blev solgt gennem vores enormt gode køberkapacitet. I dag er vi faktisk de ejendomsmænd, der sælger flest ejendomme i 52-10 og har solgt hele 83 ejendomme i alt her i butikken de seneste 12 måneder. Men det er ikke helt uden grunde, fordi jeg var så heldig, at i august måned der fik jeg en hamrende dygtig ejendomsmægler ansat her i butikken. Og han kommer selv til den lige her. Vil du ikke fortælle bare lige kort omkring dig selv? Det vil jeg prøve. Nå, Simon, federen. Jamen, jeg hedder Chris, og jeg er startet her i forretningen først i 8. i år. Og følger op og flyttet ud i Coop. Har haft en masse år herude i området, og blandt andet også en masse år som ejendomsmægler. Og det betyder, at jeg kender området ganske godt. Måske også kan være med til at beskrive området særligt, når netop din bolig skal sælges. Hvis I kunne tænke jer, eller går i salgstanker, vil vi meget gerne høre fra jer. Lige nu higer vi efter flere boliger til salg, fordi det går rigtig godt. Så ring på 63 16 01 01, tryk 2 for mailer, 3 for tar, eller kom ind forbi og få en kop kaffe og en snak. Vi ses. Hej. Hej.